til at ligge lige i hæsene på Skovbo og Almander. Ja, det gør de. Altså, man kan ikke med de individuelle folk, Brøndby har, komme for langt tilbage. Der har de folk, som kan sætte deres oppasser af og så komme ind til afslutning. Så derfor så må de ikke komme for langt tilbage. Det skal være den her balance mellem at ligge kompakt helt midt på banen og så udnytte de kontramuligheder offensivt, som man selvfølgelig vil få. Men ja, det er altså en spændende kamp for Viborg, det her. Man snakker jo så meget om grå hus og grå din og grå dat. De kan virkelig sætte sig igennem ved for første gang i meget, meget lang tid at vinde på Brøndby Stadion. Det vil være et kæmpe resultat for Viborg. Så vil jo altså også vise sig, når nogle gange vi kommer i gang med opgøret her, hvor spillerne så småt er ved at træde ind på græsset her på Brøndby Stadion. Om der er nogle af de her to mandskaber, der er blevet tatoveret af den seneste kamp, hvor de jo altså fik nederlag mod henholdsvis OB for Brøndbys vedkommende og Viborg, der tabte til OB. Ja, det er rigtigt. Jeg synes specielt, jeg tror, at den her pause bekommer nok Brøndby bedst. Det var et ikke slidt hold, men en lille smule alligevel. Et Brøndby-hold, der ikke var helt op på 100% efter et hårdt program. Så jeg tror, at et lidt bedre restitueret Brøndby-hold, de har haft godt af pause. Bedre end Viborg har, tror jeg. Og så har vi altså Viborg på græsset her i Brøndby, hvor det kun er blevet til en enkelt sejr i de 17 gange, de har været på besøg her. Og den skal altså helt tilbage til 98, før vi finder den. Ja, det er også det er jo derfor, at en sejr her vil jo virkelig være noget, der flytter noget i Viborg mentalt. Kan man komme herfra med 1 point, så er det simpelthen også udmærket. Så det skal blive virkelig spændende at se, om de kan vokse ind i de store strækker Viborg i dag. Og det er altså et Brøndby-hold, der har fået Skovbo tilbage, og det giver en stærk offensiv, som kommer til at stå over for Viborg FF. Og en stærk dommer. Trio er også på banen her i dag. Ført an af Claus Bo Larsen. Sidst han var i aktion, var i Uruguay i VM-kvalifikationsopgøret mod Australien. Men altså Uruguay og Australien, nu er han på Brøndby Stadion i dag, hvor der lige er lidt andre temperaturer. Han bliver assisteret i dag af Bo Abildgaard og Bill René Hansen på de to linjer. Første gang, at han har fornøjelsen, Claus Bo Larsen, af de her to mandskaber i den her sæson. Så har vi en skadesrække siddende her med Kasper Dalgas og Daniel Akker. Og Dalgas, der i øjeblikket træner 4 gange om ugen med Brøndby-truppen, og Daniel Akker, der er i gang med genoptræningen